Vang Vian, en Laos. Det her er at gå op af et af de her bjerge, hvor der var en rute. Og så kommer man op til den her vidunderlige udsigt. Så er der lavet et udkigstårn i det her lidt stenområde. Og det lyder som om det er ved at tordne snart, så måske skulle man tage ned fra Laos. Over and out.